Så har vi sendt en pyrs igen. Michael han har spottet en buk på 70 meter fra stien af. Nu prøver vi at gå sammen efter den. Vi tror, det er bukken, der går cirka 30 meter foran ham. Bagved den tykning lige foran ham der. Så han prøver at pøse lidt tættere på. Vi har rigtig super god vind. Vi har lige set et rødt dyr. Cirka 30 meter fra ham. Problemet er, vi så ikke opsat, så vi ved ikke, om det er en ro. Han prøver i hvert fald at liste tættere på nu. Michael har lige bekræftet, at det er bukken, han har set. Han har lige taget af sin rangefinder og opdaget den derinde. Syn. Nu prøver han at gå rundt om tykningen og se om den er over på den anden side. Vi er stadig god vind. Jeg så bukken omkring 50 meter herfra, hvor den gik og æssede derovre til min venstre. Jeg havde håbet på, at den kom frem med det samme. Det gjorde den så ikke, og jeg troede, at jeg havde mistet den, fordi den gik tilbage. Men så efter 5-10 minutter begyndte den at komme frem over ved nogle tykke træer herovre, og bevægede sig stille og roligt frem mod mig. Og var lidt bange for, at den ville fortsætte til venstre ud mod marken, hvor jeg ikke havde et skud på den. Men den blev ved med at komme tæt på, og den kom nok inden for omkring 10 meter til sidst. Den havde godt nok folk mod mig til at starte med, men så måtte man jo lige vente på den to på ekstra skridt. Og så var den serveret. Det er dejligt. Tillykke med det. Er der 40 timer ude? Jamen, jeg har rystet. Jeg har rystet lige siden. Det er fantastisk. Det er super fedt. Jeg er så op at køre lige nu. Vi gav den i kvarter, og så har Michael kravlet ned af stigen og taget noget af alt overtøjet af, fordi
Det er jo noget af det adrenalinkick, hvor der er varmt, og han sveder. Skal vi lige se her, hvad han siger. Lysnokken er på. Lysnok på, og dejlig fin lysrød blod. Det ser jo fint ud. Det ser rigtig fint ud. Og vi lige hører, Michael. Den stod lige her, og stigen, når du sidste gang. Stod lige her. Der er 8 meter derop. Siger du lige... Den kom simpelthen gående derude fra. Den gående ud fra først i en lille lysning herover, hvor den så krydser ind blandt træerne. Og der var jeg så bange for, at den så bare fortsat ud på marken på den anden side. Det har jeg set et par gange. Men den her vej bagefter, efter 5-10 minutter, kom den ud i det åbne her, og havde egentlig front mod mig til højre for det her træ, som vi kigger på her. Og begynder så stille og roligt at gå venstre om, og jeg trækker så buen, da den begynder... Perfekt vind også, hva'? Ja, lige i ryggen. Ja. Så den fik aldrig færden af mig. Aldrig færden af mig. Men du så en anden buks før, der var større faktisk, ja. Oppe i pilekrattet deroppe. Simpelthen, det var den, jeg troede, der kom frem, men på grund af det her træ her, der kunne jeg ikke se, hvor høj opsatsen var på den her buk, der kom frem til at starte med. Så på et tidspunkt var jeg rent faktisk i tvivl om, det overhovedet var en buk, fordi der var så mange grene her. Foran mig, men da den så lige tittede hovedet frem, lige herover til højre, så kunne jeg så se, at det ikke var den samme buk, men en, der var lidt mindre. Jeg havde svært ved at filme den ind under træet her, for jeg sidder jo her, hvad sidder jeg, 60 meter herfra, på en apparat med kamera og kamerastativ, vi prøvede noget andet. Og jeg har fået bukken med, og jeg har også fået Michael med, og jeg prøvede også at få den med ind under, men så, da jeg ikke kunne se den mere, så tænkte jeg, nu prøver jeg at tage både Michael med og området, hvor bukken stod. Og så håber jeg på, at man kan høre anslaget, og så den stikker af. Men vi har faktisk set 4 bukke i det hele her til. Men det er fantastisk. Formiddag. Det er en formiddagsjagt, og vi er slut her, hvad? Ja, klokken 1. 1 tiden, ja. Nu skal vi ud og lede efter dem. Det ser rigtig fornuftigt ud. Lad mig lige sætte en pil igen der. Jeg er ikke for tæt på det her. Ja, det ser godt ud. Så det ser rigtig fornuftigt ud. Det er dejligt. Vi skal ud og lede. Det skal vi. Det er skønt. Klat længere fremme også. Tillykke. Tillykke. Har du ikke fundet den? Nej, vi kan ikke finde den. Fedt. Tillykke med det. Var det fedt? Ja, super fedt. Jeg kan røde sig så meget. Det er så godt. Så nu skal vi bare finde den. Så vi må finde lidt ved den her vej. Prøv at se, hvor meget den sprøjte der. Ja, kommer her igennem. Ja, der er simpelthen sprøjte over på venstre. Ja. Over det og hele. Og her også. Masser af helt. Det er rigtig lungeskud, det der, som trækker vejret der. Så den ligger ikke ret langt herfra. Vi har jo også allerede sagt tillykke, så vi har bare at finde den jo. Det skal vi bare. Ja, det er jeg. Og hele vejen heroppe, hva'? Prøv at se her. Ja. Ud af den. Ja. Ja. Så den er kommet her igennem. Derovre. Der. Ja. Ja. Sådan der. Den rød. Første dyr. Det ligger med det. Ja, det er super fedt. Nu skal vi bare have den ud. Simpelthen. Men næst. Dit første dyr. Simpelthen. Nu skal vi bare have den ud, ja. Ja. Ikke så meget der. Nej, var den flot rød, hva'? Ja, det er super lækkert. Det er godt nok flot dyr, hva'? Ja, men de er simpelthen super elegante. Det er sådan nogle rådyr. Det er de. Gratiøse. Tak. Så skal vi i gang med brætningen. Ja. Tillykke endnu en gang. Jo tak. Jo tak. Og tak fordi jeg kunne komme her og skyde en dejlig, dejlig buk. Super mange tak, Dennis. Du er velkommen.
Flot, ligesom den skal. Du er højt op i en stige. Det er den side, der står imod dig. Ja. Prøv at vise udgang på. Ja, lad os lige se en gang. Fint. Det må jeg lige gøre sådan her. Hold da op, ja. Den er simpelthen taget i hjertet, fordi den kommer op fra lige ned igennem, ja, der. Ja, simpelthen. Det kunne ikke være meget bedre. Den er død inden for et minut, den der, tror jeg. Den er ikke nået så langt i hvert fald. Det var fint. Ej, der er faktisk ikke ret langt derovre. Meget, hvad skal vi sige? 40 meter, tror jeg. Er det 40 meter, nu løber? Ja, noget i den stil. Nu har vi selvfølgelig lige målt op, men er det gæt på 40? Det er absolut ikke mere. Nej. Den er ikke løbet langt. Den er bare løbet herind for at ligge i et krat, ikke? Altså, den kørte jo lige... Lige omkring svingen her, ja. Semicirkel. Ja. Lad os lige se opsætninger. Fint lille gaffelbuk der. Du kan se, den har været godt i gang med at fjerne baster. Ja, ja. Hop. Den er helt blodig, ikke? Ja. Spidse sporser der, og rigtig bimpen. Ja, vi må ud og brække den. Deroppe, så. Så dyret brækket. Få vist... Ja, der er ingen tvivl om, det er hjerteskud, hva'? Jamen, tillykke med den endnu en gang, Michael. Jo, tak. Det var fantastisk. Første bueskudte buk for mig nogensinde. Med en trofaste Anarchy. Det er altid lækkert. Vi skudt på 8-10 meter. Perfekt lungeskud, hjerteskud. Så det kunne ikke være bedre. Dejligt. Gik cirka et eller andet sted mellem 30 og 40 meter, ikke? Ja, sådan cirka. Inden den gik helt ned. Og der var et dejligt svejspor hele vejen, så det var nemt at følge. Sådan ser en glad mand ud. Og sådan ser hans bog ud. Oh, yeah.